I handen har vi nu kanon nummer 111. Kanon nummer 111 hedder Laval. Hun er født den 14.3.2005. Hun har Bettina Nielsen i Løkken, efter Lovis Museer, mor fra Veltøjer, mors mor fra Lejheim. Hun måler 170 cm på stad. Der står 3 hopper, hvor den sidste er på vej ind nu. Den første 2 halvårshopper, den vi mangler, er på vej ind i en fuldlåd. Kanon 111, og hun har en tysk rideprøve, så hun har et R med, så hun er i dag for til RDH. Tillykke. Derefter kanon 112, for til den stambåd, jeg synes, hvor den afviser, at vi ikke synes, hun opfylder de bevægelseskriterier, som vi stiller i varme hos armen. 111 Lavaldi, det er en Lovis Museer, der er der, med Vilmeier som morfar fra Bettina Nielsen i Løkken. Det var en stor ramme hoppe, vi kunne måske ønske os lidt mere ned præg, end det vi ser her i dag. Men blodet, det er jo selvfølgelig ikke, og det er jo det, vi gerne vil have ind i varme hos armen. Men en velrejst op med nogle gode partier, og det vi især bemærker, en dejlig elastisk hav med en god auktion, både for og bag, og også et godt fundament på hende, når vi lægger på fuldbåden. Tillykke med gården, og derefter kan vi. Og det første her, det skulle allerede være klar.